Hej, jeg hedder Arne Nielsen. Jeg har fornøjelsen af at være en af underviserne på Sundhedsmanageren. Det, der har været den største fornøjelse, det er at møde de mennesker, der har lysten til at gøre en forskel inden for det, der hedder sundhed på arbejdspladser. Et af de områder, jeg arbejder helt vildt meget med og får lov at undervise i, det er hele det omkring coping-strategier, altså personlige strategier til, at man ændrer nogle af det, der kan være de dårlige vaner, de dårlige mønstre, så man dermed holder fast i de målsætninger, man har lagt, eller det her træningsprogram, man får lagt. Så det, du får på min del af det, det er værktøjer til, hvordan du bliver en bedre udgave af dig selv, og dermed kan gøre andre til en bedre udgave af sig selv. Håber at se dig på kurset.